vil gerne præsentere manden, der ville vide, hvem der havde taget hans tænder. Og det er 4 gamle mænd på et pleje. Robert, har du taget mine tænder? Nej, det er Roberto. Jamen, har du taget mine tænder? Så du dine tænder, de tænder mig. Hvorfor spørger du om det? Ja, du spurgte om dine tænder. Gjorde det? Mange af dem? Hvem har taget dem? Anker, jeg giver dig tilbud. Jeg skaffer dig tænder for ham den syge senil på værelse 116. Hvad skal jeg gøre til gengæld? Jeg skaffer mig fræk aftale med din datter. Datter? Har jeg sådan en? Det er nu op, Anker. Det er den unge sag på 60. Der kommer en vand af mine blomster. Ja, det er også rigtigt. Er det hende, der har taget mine tænder? Nej, Anker, hun tænder mig. Har hun fået mine tænder af dig? Anker, du er kvar. Det betyder, jeg må gå. Helmut, er det dig, der har taget mine tænder? Hvorfor skal jeg tage dine tænder? Mine er lige så hvide som sanden ved duåret. Du har ikke taget mine tænder. Så er jeg så nok. Kan du se, at jeg ikke har taget dine tænder? Jo, du har. Hvor mange afleverer? Jeg ved, du er en gammel tosseløg. Du skal betale en ting eller to. Det gang jeg var i krig, blev man sprunget op for mindre end det, du anklager mig for. Jeg kan frem et sted, hvor hun siger en håndgranat. Du skal bare presse mig. Du skal ikke kaste sten, før bjørnen er skudt. Eller du skal bo i glashus, før du sætter skinnet. Og du er en klogfald. Hvad er det hele taget, du snakker om? Det er kun papagøje snakker. Men du er jo gal. Så er det på tide, jeg må løbes. Ib, har du taget mit gebis? Nej, det har jeg ikke. Jeg er sikker på, det er dig. Jeg har ikke taget dem. Jeg har valgt dem. Hvad? Jo, da vi spillede verdenspoker inde med Bente, med de lige lange patter. Men jeg havde kun 2 og 7'er, og det vinder man ikke meget på. Så jeg tabte. Du tager alt. Det kan ikke passe. Jeg taber aldrig. Du tager altid, Anker. Vi har vundet alt dit ting, og dit bevis var det eneste, du havde tilbage og passet. Det er ikke sandt. Den er tilbage. Ja, nu har jeg doneret det til UNICEF. Hvad?